og venter et eller andet sted der. Og vi har Jonas som den første her. Med fuld smæk. Rolig, Jonas. For satan. Hold kæft, det går godt. Wow. Det går godt, det der, mand. Prøv at vente lidt, Lasse. Hold op, skal jeg ikke køre ned og filme dig, Lasse? Sådan! Her med det is der, Lasse. Pas på. Ja. Sådan. Den overlever han sgu, den der. Hvad skal vi? Den står? Ja. Den har godt det, Lasse. Ej, Jonas, så står nede ved det gule skilt dernede.